har de sidste 3-4 vlogs ikke startet med at smide skrald ud. Nå. Ja. Sådan der, så Freja afleveret, og nu er jeg på vej hjemad. Så skal nemlig hjem, lige pakke, eller jeg har pakket, men lige, hvad hedder det, i bad og sådan noget. Lige finde det sidste tøj, og så skal jeg, tager jeg afsted mod Roskilde. Jeg har også en anden ting med, jeg tænkte, at jeg ville få brug for. Det mest frødre chilisauce, der eksisterer i hele verden. Hvis jeg aldrig har smagt det her, du kan spise det på alt. Du kan få sådan et, jeg kan huske, sidst jeg havde sådan en hel sådan en her, der fik jeg sådan en flip med det. Og der spiste jeg det på tips på alt, jeg gjorde. Altså, det var fandme ulækkert. Men det køber jeg med nu her, det tænker jeg, det bliver meget lækkert. Jeg vil lige hoppe ind og få noget sundt og næret aftensmad, inden jeg tager hele vejen hjem. Der er lige noget tid inden, til bussen kommer, så jeg håber lige, at jeg kan få noget godt aftensmad. Så vi får aftensmad. Nu skal vi bare hjem, lige komme i bad, pakke det sidste tøj og komme ud af døren. Ja, det er det. Jeg vil lige hoppe i bad. Jeg har fået redigeret den video, jeg har lavet til Spørg Kasper, som så skal blive planlagt til at komme op her i den her uge her, så der går en hel uge, hvor der ikke kommer nogen video op. Så yes, nu skal vi se, der er lys. Jeg vil hoppe i bad, og så ja, lige få det her skæg af. Jeg har fandme det minimale med, jeg har, mand. Jeg fortrød sikkert, at jeg har prøvet at tage så lidt med som overhovedet muligt. Men ja, jeg har min taske her, så det der. Og det er det, men nu er vi på vej op til bussen for at finde ud af, for ligesom at komme ind og så komme over til Roskilde. Så ja, nu vil vi se, når vi kommer derover, om vi kan finde ud af alt sådan noget med billetter og sådan noget. Men nu vil vi se, om vi ikke kommer ind på en eller anden måde. Ah. Det er så Odense Banegård. Vi skal videre. Yeah.
Hej. Nu er jeg i Roskilde. Hvad gør jeg så? Jeg har jo ikke noget billede i dag. Hej, hvad fanden skulle jeg have? Så tror jeg sgu vi snart fremme. Nu skal vi se om vi kan få en billet og komme ind. Sådan en her. Så får du sådan en sæt med. Og god festival. Nå, nu har vi fået billetten. Så skal jeg finde ud af hvor jeg skal hen. Jeg ved ikke lige hvor meget I kan se mig, men jeg aner ikke hvor jeg er på vej hen. Jeg har lige snakket med Anders, som også er hernede, en af mine kammerater. Han prøvede at give mig en vejledning, men jeg fatter ikke så meget af den. Så nu prøver jeg bare at gå imod der, hvor jeg ved, de er. Så ja, lad os se, om vi kan finde dem. Det er jo blevet rimelig mørkt, og jeg skulle gerne nå at slå et telt op, inden jeg skulle sove. Naja, kæft hvor er der bare sådan en kogeren lyd her. Det lyder som om, der er en rockband, der bare står og bliver voldtaget op på scenen. Men ja, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvor de er henne. Jeg tror, de er lige henne med alle de der glødelys der. Så ja, spændende. Nu gør jeg på kanten. Vi får helt op. Hej. Hej, Janne. Det var det hele. Jeg har flimmer i. Det var... Hvad kan du se? Jeg slutter vloggen af her for i dag. Vi ses i morgen. Hej.